og velkommen til Panserfishes live video her. Jeg vil gerne fortælle lidt om de her nye produkter her, vi har lavet. Og det kommer til at fungere, at man kan stille de spørgsmål, man har lyst til nede i kommentarfeltet. Man bliver ikke inviteret op. Og så vil jeg prøve at svare efter bedste evne. Hvad er Panserfish? Panserfish er et miljøvenligt endegrejsprodukt. Altså det I fisker med. Så typisk så fisker I sikkert med metal, plastik eller gummi. Men jeg har jo i samme ombæring lavet det helt nye, og det er lavet i genanvendeligt glas. Og deri har vi fået lavet en masse nye farver her for et par dage siden. Det er håndlavet, og det er håndmalet. Ikke at forglemme. Men lad mig fortælle noget lidt mere om det, for at man kan få lidt mere viden. Det er jo et fantastisk produkt at fiske med. Og det fungerer jo på følgende måde, at når du har ført din line igennem alle øjerne på din stang, jamen så fører du den her op den rigtige vej, så øjet det sidder op mod stangspidsen. Og det gør så, at når den bliver kastet ud, så vil den jo så bevæge sig igennem vandet. Typisk så fisker folk det på de her famøse UL-stænger. Og hvad betyder UL? Det er meget korte stænger, de er ikke så lange. Det er ikke en havstang, men det er en lille stang, man kan fiske det her med. Og man kan kaste næsten 60 meter ud. De er håndlave ude i verden, og de bliver malet herhjemme ved mig. Og det er 2-komponent vandbaseret autolak, vi laver det i. Så det er simpelthen det samme lak, der sidder på din bil, hvis du kører bil, eller hvis dine forældre kører bil. Og der har vi så lavet 2 varianter. Dette her er en wobbler, og de findes i flere forskellige farver, som vi lige har fået lavet færdigt. Og så har vi, og det her det er jo så typisk til havrefiskeri, og så har vi til alt, hvad der hedder ferskvandsfiskeri, til arbor, geder og regnbueørred og alle de andre arter, der måtte være i en Put-and-Take-sø, som godt kan lide at bide på det her produkt. Og de ser jo sådan her ud i alle mulige forskellige varianter, så det er